seksuelt forhold, så har det jo ikke været noget med følelse. I og for sig, altså, så havde det bare været for sexens skyld, eller for sjov, eller hvad ved jeg. Men når det virkelig har været over en halvt år, eller hvor lang tid det nu har foregået, så er det følelser og kærlighed. Det går ondt at få taget alle de ting, som du tror tilhører dig. De bliver taget væk og puttet over på en anden person. Det går ondt. Det går ondt, at hun tager dem væk og putter dem over på en anden. Det føles i hvert fald, som om de bliver taget væk. Det er en af de værste ting, det er de der følelser, som bliver taget væk fra en, og man ikke kan få dem igen. Du kan ikke købe dem igen, du kan ikke tage dem igen, du kan ikke gøre noget som helst. Du kan bare håbe, hænge fast i det der håb hele tiden. Det er svært. Det er meget svært. Impulsive, sådan at tage lige pludselig en beslutning om et eller andet, der var hyggeligt og rart og sådan noget. Men jeg tror nok, at jeg kan sige, efter vi er fundet sammen igen her, at vi er blevet meget gode til at huske at lige give hinanden den tid, der skal til, for at være sikker på, at følelsen for hinanden er til stede, og hele vejen rundt børnene og Peter og jeg er sammen. Og hvis det går lidt for stærkt, og man lige pludselig har haft en dag eller to, og der har været for meget fart på, så er vi klar over nu, at det er faren ved et ægteskab, der ellers kører meget godt og fungerer fint, eller et forhold, der fungerer godt, det er, at man skal passe meget på ikke at glemme hinanden i hverdagen. Det er den der forbandede hverdag, man hele tiden skal være opmærksom på. For det er jo nemt nok at være sød ved hinanden en gang imellem, når man er ude til en fest, eller har gjort sig lidt fint i stand og sådan noget. Man skal også være sød ved hinanden om morgenen, når man kommer der med morgenhår og ser forkert ud, ikke? Stoler I på hinanden nu? Ja. Ja, 99,9%. Man kan give et lille fif. Lille fif, det ville være, at man skulle kende sig selv så godt, at man vidste, at fristelsen kunne også ramme en selv. Og det er unægteligt nemmere at tilgive sig selv. Men hvis man kan tilgive sig selv, så kan man også tilgive den anden. Kom i morgen.